Hej igen, og velkommen til endnu et afsnit af Jonas og Henriks matematikteam. I dag der skal vi kigge lidt på en annuitetsopsparingsformel og på beviser på sådan en. En annuitetsopsparingsformel ser sådan her ud, og den bruges til at fremskrive opsparinger, hvor man sætter et fast beløb ind hver måned. Så det vil sige, hvis man kigger på symboler og deres betydning, så har vi et AN, det er alt det, der står på ens opsparing til sammen. Og det får man ved at sige det beløb, man indsætter per termin, f.eks. per måned, gange en masse herover, som blandt andet inkluderer den rente, man fremskriver med, og det antal terminer, som den opsparing nu står på den her konto. Hvis du lige har brug for at læse lidt nærmere på, hvad de enkelte symboler betyder, så kunne du eventuelt vælge at pause videoen. Ja, så går vi lige lidt længere ned, og så begynder vi at kigge på beviset. Det er lidt tricky. Vi kan starte med at sige i hvert fald, at opsparing ind på ens opsparing nede i banken, der må der efter en termin, hvor man kun har indbetalt et beløb en gang, så må der stå B, altså det beløb man har indbetalt, det må stå på banken. Efter 2 terminer, så har man sit gamle beløb plus renten den måned per termin, det vil sige gange med renten, sådan så man ligesom får den fremskrevet en termin, plus et beløb mere, da man jo indbetaler en gang per termin, betaler man et ekstra beløb. Så det vil sige, at efter 3 terminer, så har man det ældste beløb, man har indbetalt, gange med renten for 2 terminer, da det nu har stået i fred i 2 terminer, plus det beløb, man betalte heroppe, gange med renten for 1 termin, da den er blevet fremskrevet en gang, plus det næste beløb. Og sådan fortsætter det i det antal terminer, man nu lader ens beløb stå, og man indbetaler nye beløb. Det kan udtrykkes ved at skrive det sådan her, hvor det her prik symboliserer, at det kan fortsætte i meget lang tid. I den her, som det ses, så står der også sådan en lille n, som jo er udtrykket for antal terminer, minus 1. Det står der her, herover der står der minus 2, her vil der stå minus 3, og sådan vil det fortsætte i et godt stykke tid. Grunden til at man skriver n minus 1, det er fordi, at hvis ens beløb nu har stået der i, 5 terminer, så i første termin, der sætter man jo beløbet ind, så det vil sige, at der tilskrives der altså ikke nogen rente, så det vil sige, at hvis hele ens beløb har stået der i 5 terminer, så skal der kun tilskrives 4 gange rente. Det vil sige, at 5 minus 1 giver 4, som der jo så skal tilskrives. Herover, som der kommer ind en termin senere end det første beløb, der trækkes der 2 fra. Der. Ja. Fordi at beløbet det så kun skal tilskrives rente 3 gange. Og sådan vil det så fortsætte indtil det sidste beløb her, det ikke skal tilskrives nogen rente. Jeps, nu bliver det så lidt tricky, fordi så begynder vi at lege lidt med de her formler her. Så ganger vi den her op, vi har fået her, med 1 plus r på begge sider af lighedstegnet. Så det bliver ganget her, og så på hvert led, der ganger man det. Og det er så derfor, at når man ganger det første her, det vi har her, med 1 plus r, så kommer det til at hedde, så fjerner man faktisk et minus her. Så her så kommer det så til at hedde minus 1 i stedet for minus 2. Jeps. Og ja, den sidste her, b'et, det kan man så se, at det bliver ganget med 1 plus r, så der er ikke noget b til sidst. Jeps. Ja, og nu har vi så fået 2 ligninger, kan man sige. Det her, det er den lange, har vi valgt at kalde den, og det her, det er så den korte. Og så, nu trækker vi så den korte fra den lange. Jeps. Og det giver så resultatet hernede. Det kan måske være lidt svært at forstå, men det prøver vi lige at forklare nu. Ja. Det her i den lange, det er det samme som hvis at man siger AN. Det ganger vi lige ind i parentesen nu. Så der står AN, fordi man ganger det med 1, og AN gange R. Og så når det bliver minuset med AN, så kommer der selvfølgelig bare til at stå AN gange R. Og på den anden side, der når man minuser her,
Så det her, det går jo ud med det her, og det samme hele vejen ned. Så det her, det vil blive til overs, som det også ses hernede. Grunden til, at der så bliver minus med b, det er fordi, at heroppe i den lange formel, der er ikke noget b til overs, som der er her. Så når det her skal trækkes fra, så vil det komme til udtryk her i minus b. Så, nu kan vi så lege med den ligning, vi har fået her, for at få det til at blive til noget, vi kender. Så, vi skal have lavet en ligning, hvor vi skal have isoleret an. For det er jo det, vores bevis gerne skulle komme til at kunne regne ud. Derfor så starter vi med at få ordnet det her minus b. Og det gør vi simpelthen ved at skrive det ind i en parentes rundt om her, som det ses hernede. Grunden til, at man så kan skrive minus 1 i stedet for at skrive minus b, det er, når man så kommer til at gange b ind i parentesen og gange det med minus 1, så kommer det til at give minus b. Så i realiteten, så bliver det stort set det samme. Jeps. Og så lige for til sidst at isolere an, så dividerer vi med r på begge sider. Så r kommer herover at stå, og så forsvinder heroverfra. Og for at den kommer til at ligne den allerførste vi så kan vi trække b'et, der står heroppe, ned. Så ligner den faktisk fuldstændig den fra start af. Ja, og grunden til, at man kan tage det fine b og trække det ned ved siden af, så det ligesom bliver justeret i skønheden, det er, at når man så begynder at regne det ud, så bliver b jo i realiteten ganget ind med den lange tæller, der kommer til at være øverst. Så det er faktisk det samme, som den står der. Men det er bare lige sådan en skønhedsdetalje, for at det ligner en formel, vi kender. Og dermed så er formlen for en annuitetsopsparing, det er bevist. Ja, vi siger tak. Det var fantastisk.